selvom jeg har gjort det over 100 gange. Lige så spændt, lige så nervøs som første gang. Jeg hedder Jensen, og jeg er professionel bokser. Det fede ved at være bokser, det synes jeg, det er disciplinen ved det. Det er træningerne. Det er hårdheden i det. Det gælder hele tiden om at være den bedste. Min drøm, det er at blive ungdomsverdensmester. Det er pisse svært at lære at bokse. Der er meget motorik i det. Der er bevægelser, der er slag, også når du selv bliver ramt og sådan noget, det kan jo tage pusten fra dig. Jeg elsker at træne. Jeg ved godt, at jeg giver afkald på en masse, og det er prioriteringer. Men det er nogle prioriteringer, jeg har valgt at gøre. Og jeg kunne ikke se en hverdag, om jeg var professionel eller ikke var professionel, så ville jeg altid træne. Da jeg var yngre og var 4-5 år, der fik jeg konstateret, at det kan vel ikke perles i begge hofter, og det betyder, at hoftekuglen den smuldrer, så den ikke passer ind i skålen. Og dengang der måtte jeg ikke løbe, spille fodbold, noget som helst. Første dag, jeg var i skole, den 8. klasse, der skulle jeg sige SFO om eftermiddagen, og det gik hammer godt. Jeg løb og spille fodbold og hyggede mig, jeg havde det rigtig godt. Og da jeg blev hentet af min mor, så spørger hun, hvordan det er gået. Jamen, det er gået så fint, Frederik har løbet og spillet fodbold hele dagen. og hun var rasende. Så da jeg kom hjem, så gik der vel en time, så lå jeg på køkkengulvet, og så skreg, fordi det gjorde ondt i mine hofter, fordi jeg ikke kunne holde til det. Det er nok også der, det starter med, at der bliver noget skilt fra i mit liv. Noget, jeg går glip af, det er fra den dag af. Fysisk, der er jeg jo altid udfordret. Så jeg skal også finde alternative veje, når jeg vil træne. Hvis kroppen for eksempel gør rigtig ondt et sted, eksempelvis hoften, hvor jeg har ømme ben, så er det måske ikke den dag, jeg skal løfte max i ben, for det kan jeg overhovedet ikke. Men dengang, så tror jeg også, det blev brugt til positivt til at gå på mod. Og det er også nok der, drive er kommet. Og det synes jeg også, man skal sådan husk på, nogle gange så må man også godt være lidt optimistisk og sige, ej, ved du hvad, jeg tror faktisk godt, det kan gå, det her. Jeg giver det i hvert fald et skud, for hvis du aldrig giver det et skud, så lykkes det overhovedet ikke for dig, for så har du ikke engang prøvet. Yes. Fire hurtigt. Igen. Stå ude i venstre og højre. Der. Hvis du ikke prøver, så kan du overhovedet ikke fejle. Så derfor så skal du også fejle. Det er også en del af at være menneske. En. To. En. Op og gå du. Kom om.